Ej, hvor ser det ulækkert ud. Hvad for søren? Hvad er det? Altså, det er sådan en søpølser. Goddag. Velkommen til. Tak. Jeg tror, jeg er noget kramsalat. Skal have et eller andet på grillen. Vi har en torsk i dag. Koster 1500 kroner per 100 gram. Ellers så har jeg søpølserne her. Er det en fisk, eller hvad er det? Ligger nede på havets bund og trækker vejret ind ad nutehullet. Det er selvfølgelig lækkert. Sælger I dem til spisning? Ja. Kødfrit alternativ, så er der søsalaten. Ej, hvor ser det ulækkert ud. Den vokser meget sådan tæt på kloakafløb og sådan noget, så den skal altså lige have en... Det skal jeg slet ikke have. Så ellers så vandmænd. Hvad? Stigende havtemperaturer og ildsvind gør virkelig, at vandmændene de har fået en konkurrencefordel. Så jeg har super god pris på strandkrabberne. Ja, det lyder da meget. Lige husk remoulade til, for ellers så kan du ligesom smage pesticidresterne. Nej. Der er rigtig mange af dem, der har mikroplast i, men jeg tror ikke, der er i dem her.